Det her er Art of Waving. Rotationer er det, vi skal snakke om i dag. Helikopteren. Svinge rundt. Rent fysisk trækker det luften ned. Ligesom en helikopter ville gøre på loftet af et, eller på taget af et hospital. Det vil sige, den ændrer sig en lille smule luftstrømningen, hvis man vifter den anden vej rundt. Eller hvis man laver sin helikopter i et andet plan. Og det er netop planer, vi skal koncentrere os om, fordi vi har tre planer. Vi har bordplanet, vi kan også kalde det saunaplanet. Så har vi det sagittale plan, som er juleplanet. Og så har vi det koronale plan, coronadøren. Altså bordplanet. Det sagittale plan kunne også foregå på den anden side af mig, og det koronale plan. Som I kan se her, så er det godt at kunne alle tre, så man kan være inde i hvilket som helst samme rum, uden at ramme noget. Kunne skifte imellem de forskellige planer. I virkeligheden her skifter jeg jo også planer, fordi jeg selv drejer rundt.